Hej, jeg vil undersøge partialtonemønstret for et instrument. Jeg vil undersøge, om det er halvresonator eller kvartresonator. Jeg har fået den her graf. På min x-akse har jeg frekvensen, på min y-akse amplituden. Min grundfrekvens F1 har jeg fået svaret 352,4. Her har jeg fået 732. Her har jeg fået 1098, 1449 og 1830. Vi kan se, at det er en halvresonator på grund af afstanden er lige stor mellem alle punkterne. Vi har brugt formlen Fn er lig med F1 gange n til at finde ud af, at det her er F1, F2, F3, F4 og F5. Altså for stigning i et åbent rør gælder det, at frekvensen af overtonen er et tal gange grundtonens frekvens. Havde det været kvarttoneresonator, havde den ligget ved F1, F3, F5, F7 og F9. Og her er tegningen af partialtonesvingningen for et åbent rør. Var det ikke det?